står sammen med forsvarsspiller Frederik Helstrup. Og Frederik, først og fremmest tillykke med 1-0 sejren over AB. Hvordan oplever du kampen ud? Jamen, jeg synes, vi egentlig spiller en god første halvleg, hvor vi lykkes med mange af vores ting. Altså, når der er, vi først har spillet bolden, så synes jeg, at vi spiller den godt rundt, når vi kommer til de chancer. I anden halvleg kommer vi så godt fra start, at de har nogle chancer. Det er ligesom om, vi ikke får vores spil til at køre lige så godt, som vi gjorde i første halvleg. Så bliver det sådan lidt hektisk til sidst, hvor jeg egentlig synes, vi godt kunne have lukket med, hvor vi havde nogle store chancer. Men ellers så fin præstation og dejligt med 3 point. Nu er det Jude Nwori, jeres angriber, som bliver matchvinder i dag, men mål det var ikke blevet en realitet, hvis du ikke har taget en tur op af venstrefløjen derovre. Kan du ikke lige prøve at beskrive målet for os? Jo, men der Kløv, han trækker ind i banen og trækker ind deres kant med, så jeg har en 1-1 mod deres bak, og så tager jeg bare et langt træk og kommer fri, og så ser jeg bare Jude derinde og spiller en bold imellem midterforsvaret og målmanden, og så kommer han blot ind og sætter ham sikkert ind og så på. Kan man mærke det, når man slår afleveringen, at det her det ender med et mål? Ja, ikke altså det. Man kan jo selvfølgelig godt se, hvis det er, at det er et godt indlæg, og den ligger i det rum, som er svært at forsvare imod. Det kender jeg også selv som forsvarsspiller, at det er svært at forsvare imod det rum, hvor man skal forsvare tilbage mod sit eget mål. Så der plejer, hvis det er, at den ligger i det rum, og den ligger helt perfekt, så plejer det også at være mål. En af de spillere, som i dag ikke fik fuld spilletid, det er Martin Retor. Hvorfor han ikke fik det skal vi nok vende tilbage til lidt senere. Men først og fremmest er Martin 1-0 over AB i gang i Nordic Bet Ligaen med den første sejr. Ja, det var dejligt, og det havde vi brug for. Det holder os hårdt. De får presset os godt tilbage til sidst, og det bliver lidt nervepirrende. Også fordi vi ikke får lavet det der famøse 2-0-mål, som vi faktisk har mange chancer til. Så det blev lidt for spændende til sidst, men vi vandt, og det er det, der tæller, og nu er vi på tavlen med en sejr, så det er dejligt. Hvordan er det at sidde på bænken og observere de 11 andre i gang derinde? Det er fuldstændig forfærdeligt. Det er jeg ikke så meget vant til, så det var hårdt. Altså, det er sgu noget andet at sidde derude og rende ind på banen. Der har man sådan en fornemmelse af, hvad der rører sig, og om man er ovenpå eller sådan lidt bagud. Og her, der står man bare og kigger, og det er lidt svært. Og i det hele taget, så har du ikke set så meget til dine holdkammerater i ugen, der er gået. Du har været en tur i København, der har været den her konflikt mellem Spillerforeningen og Divisionsforeningen. Kan du ikke sådan lige kort beskrive, hvad det hele egentlig er gået på? Jo, det handlede jo et eller andet sted om den overenskomst, der skulle forhandles hjem her. Og det handler om, ja, det handler om mange ting. Pension, forsikring, mindstelønninger, kompetence, hvem der har indflydelse på hvad, og hvem der bestemmer et eller andet sted. Og det endte med en god gang af armlægning over flere dage, og til sidst blev vi enige, at det var skønt, men det har været en hård uge, og det har været lange nætter, og jeg har ikke fået så meget søvn endnu her. Så. Er I tilfreds med udfaldet? Ja, det synes jeg. Der bliver givet og taget lidt i sådan en overenskomst, og jeg tror både også, at divisionsringen vil sige, at det var okay. Så lige tilbage til truppen igen, og sejren her i dag over AB. Hvad betyder sejren for jer? Jo, det giver lidt selvtillid, og det giver tro på tingene, og også Bos første sejr her på hjemmebane, så lad os nu håbe, vi kan bygge videre på det måde Vendsyssel her med en uges tid, og kigge fremad. Nu er vi på tavlen og har fået nogle penge, og det er det, der er vigtigt, så vi kan komme med.